Gennem hele min barndom har min far været ramt af tung depression. Det gik dog først op for mig, da jeg var omkring 14, at han virkelig var syg. Min far har modtaget over 150 elektroshockbehandlinger, det man også kalder for ECT. 48 af dem var ambulante, og der var ikke rigtig nogen i min familie, der vidste, hvad der foregik. Heller ikke de voksne. Han kunne slet ikke styre sin krop, han rystede så meget på hænderne, så jeg skulle sidde og dosere hans medicin. De første par år kan jeg huske, at han fik det bedre, og det var lækkert for ham at komme hjem en gang imellem. Min faster kæmpede rigtig meget for, at han skulle få det bedre, og var den pårørende, der var inddraget i det her. Hun blev dog aldrig rigtig inddraget i det. Jeg kan huske, hun fortalte, at hun var med til en eller to lægesamtaler, men havde ikke noget at skulle sagt. Lægerne bekymrede sig mest om, hvad min far havde brug for, så de spurgte ham, hvad har du brug for? Det bør man ikke spørge en mand, der ikke kan huske sit eget navn om, for det ved han jo ikke. Jeg synes personligt, at man er nødt til at bruge familien som et redskab igennem et sygdomsforløb, i stedet for bare at hægte dem af.